Til sidst vil jeg lige spørge dig, Henning, hvad har I så egentlig konkret gjort i samarbejdet? Ja, helt konkret har vi haft et samarbejde mellem skoletjenesten på Vendsyssel Historisk Museum og et linjehold på UCN her i Hjørring. Og det første, vi gjorde, det var, at vi arbejdede med den viden, vi har om, hvordan børn arbejder med historie, hvilke interesser børn har for historie, og hvordan det skal formidles. Og der gennemgik vi de forskellige forskningsresultater, vi har på nuværende tidspunkt. Og helt firkantet sagt kan vi sige, at det handler om, at børn interesserer sig for at selv være aktive i arbejdet med historie. De interesserer sig for fortællingen, de interesserer sig for varierede undervisningsformer, de interesserer sig for at komme ud af huset, aktiviteter uden for huset. Og nok så væsentligt ved vi, at børn interesserer sig for at arbejde med noget, de kan genkende i deres hverdag, noget, de kan bruge i deres hverdag. Så det var udgangspunktet for det arbejde, vi så satte i gang. Og helt konkret tænkte vi, at det emne, der skulle arbejdes med, skulle omhandle både noget, der var dækket i læseplanerne for historie selvfølgelig i folkeskolen, og noget, som museet kunne tilbyde. Og der fandt vi ud af, at begyndelsen af 1900-tallet kunne bruges, der er systemskiftet i 1901 en del af kanonen i læseplanen for historie, og på museet har man et husmandssted fra samme periode. Så det var det konkrete udgangspunkt, og så gik vi i gang med at finde ud af, hvordan de studerende kunne lave et formidlingsprojekt ude på husmandsstedet for en 9. klasse. Og vi tog udgangspunkt i, at varierede undervisningsformer var væsentlige, og som en form for refleksionskategori brugte vi så de forskellige læringsstile, som Gartner har ridset op. Og de studerende fik så til opgave at lave opgør inden for de læringsstile, og vi synes selv faktisk, at det viste sig at være en succes, da de brugte læringsstilene konkret på den 9. klasse ude på museet i Mosbjerg. Derefter er vi så i gang med at evaluere projektet. Det er vi ikke færdige med endnu, men der er nogen, der skriver bachelor i selve projektet, og deri bliver evalueringen også foretaget. Så det er det, vi